Det er pizzatest-tid, Christian. Yes. Pizzatest. Vi er i Flamestone Pizza i... Jeg ved, at heroppe ligger Grønlænderkvarteret, men du sagde, at det sådan er porten til GU. Ja. I Aalborg. Vi er i Aalborg. Indgangen til byområdet GU. Jeg har været inde og hente en pizza, og det var lige ved at gå galt derinde. Fordi jeg havde bestilt en margarita pizza. Det er nummer 1, det er det typisk. Og så spurgte jeg i telefonen, om ikke de havde frokostpizza, og det havde de. Men jeg var lige ved at betale for den pizza til 75 kroner. Så det opdagede jeg så heldigvis. Sådan. Jeg kan se bare lige kort, at pizzaerne de koster omkring 90 til 100 kroner. Ja. Hvad er vigtigt, Thomas? Nu skal vi jo have margarita her, ikke? Jo. Og det er jo fordi, det er simpelt. Ja. Det er en nem måde at vurdere på, om det er gode grundforhold for en pizza. Det er ikke bare fordi, det er simpelt. Det er jo fordi, at alle røde pizzaer, som man kan få herinde, det her er jo basen. Alle andre ting kommer her ovenpå. Så derfor synes jeg, det mest naturlige, det er jo at smage en margarita. Hvad er parametrene, Thomas? Altså parametrene er jo, at de her slices, de ligesom kan gå fra hinanden. Det kan de ikke. Godt se. Så det er sådan ligesom en... Og vi har en hånd at holde med. Sådan. Jeg fik så lige 2 slices, en til dig og mig. Jamen, altså jeg vil sige, det første jeg tjekker her, det er undervognen. Den er blød. Ja. Skal den ikke være det? Det er smag og behag. Okay. Jeg synes det ikke. Jeg giver jo min karakter, du må give din karakter. Ja. Jeg kan godt lide, at min den er tynd og sprød. Ja. Så, men lad os prøve at smage. Ja. Pizzatesten. Pizzatesten. Skål. Pas på din mund. Du ikke brænder den. Jeg skal være ærlig og sige, at det første, jeg tænker på, det er frysepizza. Er du helt derhenne? Jeg ved ikke, hvor jeg er helt nøjagtig, men... Ja, jeg er ikke i tvivl nu. Jeg har min karakter. Hvad giver du den? 6,7. Ja. Jeg giver den her 6,9. Ja. Og jeg vil også, det kan godt være, at det er 6,4, men vi holder den på 6,7 for mig. Ja. Det er ikke en stor oplevelse. Den koster 55 kroner. Ja. Jeg vil sige, det den her pizza, den kan, hvis man skal tage ind og få den her pizza, det den kan godt, det er ostesmagen er god. En god grundost, og jeg kunne forestille mig, at der er mange af de pizzaer, man bygger lidt ovenpå, en pepperoni-pizza og så videre, som vil fungere rigtig godt med det her. Ikke en dårlig pizza overhovedet. Nej. Nå. Jamen altså, det var pizzatesten. Pizzatesten med Thomas og Christian. Tak fordi I har set med, og husk at abonnere nedenunder.